Stine Jørgensen, sæsonen er ved at så småt at stå for døren. I er taget på træningslejr her i Grenaa. Hvad er det, I laver herude? Jamen, lige nu er vi i Kattegat-centeret, hvor der er nogen, der skal ned og dykke med nogle hajer. Så det bliver spændende at se, hvad det bliver til. Og Truppen har været samlet en lille uges tid. Hvordan synes du, optakten har været? Jamen, jeg har så kun været med i 2 dage, for jeg har været afsted med landsholdet, men de her 2 dage har gået rigtig fint. Vi har haft 2 træninger, og vi starter stille og roligt op med skuldre og for at komme godt i gang, så det er gået fint. Og netop det med landsholdet, er det ærgerligt at skulle stå i Grenaa i stedet for at skulle tage med til London? Ja, det er det. Det må jeg nok indrømme. Altså, jeg vil hellere have været i London, men sådan er det nu engang, og ja, så må man nyde det her. I starter igen sådan lidt forfra med den her Aalborg DH-trup, der skifter mange ud og kommer en del nye ind. Hvad tror du, Haj-fansene kan forvente sig af sæsonen? Det er svært at sige nu. Vi har kun været i gang i 2 træninger, men altså, vi vil jo gerne fortsætte, hvor vi slap sidst, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad vi kan nå at bygge op. I år er vi ikke så mange spillere, men jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad vi har fået en ny hollænder, hvad også i bagkæden vi kan gøre. De sidste par sæsoner, der har målsætningen været slutspil. Er det realistisk igen i år? Ja, det synes jeg helt sikkert. Det går vi efter. Så I ligger omkring sjælpladsen igen, når vi nærmer os marts? Det bliver svært, men det er jo det, vi går efter. Ja, tak skal du have.